Vartalfheim will once again belong to the dwarves. For ikke så længe siden udkom udvidelsen til Assassin's Creed Valhalla Dawn of Ragnarok. Men hvad nyt og hvor meget er nyt? I make you no promise, but I will seek out your shelters. Perhaps there I'll find the means to save Balder. Good enough for now. Puha, hvor skal jeg starte med alt det nye? Et stort plus for mig var den her enorm nye verden. Det var meget tydeligt at se, at det ikke bare var en DLC, men en udvidelse. Men hvad med historien? Jeg oplevede, at historien virkelig tog sin tid om at folde sig ud. Jeg ved ikke, om den skal have ris eller ros, eller om det var fordi, man teoretisk set ikke spillede som Ivar mere. Jeg har tidligere nyt historien, fordi jeg knyttede bånd med Ivar gennem det første del af spillet samt de andre DLC's. Og på grund af dette skift i fortællingen, hvor der fokuseres på Odins historie, og ikke længere har Ivar i centrum, så er det som om, at det tog noget af min glæde for den her udvidelse. Jeg brugte meget tid på at flyve rundt i den nye verden, fordi dette nye område var så flot og langt mere interaktivt end tidligere. Det er som om, at denne udvidelse er der blevet kælet lidt mere for end standardspillet. Hvor England var stort og føltes en smule tom, så er Svartalfheim til trods af dets mindre størrelse en meget mere spændende verden at udforske. Det var også fedt med et flashback til en evne, som var den samme, man havde set tilbage i en DLC fra Assassin's Creed 3. Eksempelvis bare det at lave sig om til en ørn, og så flyve fra A til B var fedt. Essentielt vil man kunne spille igennem hele historien og misse mange af de nye evner, men så er der også den anden type evner, også kaldt hookers, som kræver, at man besejrer fjender og derefter tager deres hooker-evne. Eller man kan være heldig at finde den på en allerede død fjende. Netop hooker-evner er nødvendige for at komme igennem historien. Flere steder vil man slet ikke kunne komme videre, medmindre man har fået en bestemt hooker-evne. Do not react. It is I, Æsir. What? That is quite the disguise. If Loki is giving lessons, tell him we could use his expertise. Hey! I've gathered enough of these fragments. I wonder. Den måde hooker-evner bliver opgraderet på, var at samle materialer. Silica, som kun kunne fås ved at raide i selve Svartalfheim. Der er ikke meget nyt i kampsystemet, det ligner sig selv, men til gengæld er der blevet tilføjet nye runer og en ny mekanik, som er attachments til våben. Altså ting, du kan putte på din våben, som giver dem en ekstra evne. Eksempelvis kan du lave, at når du nogle gange rammer, så er der chance for, at du laver en snestorm. En ting, som frustrerede mig, var, at man i Svartalfheim ikke kunne bruge sine egne vikinger. Jeg manglede muligheden for at sammensætte mit eget hold, ligesom jeg gjorde tidligere, da jeg spillede som Ivar. Men her i Svartalfheim får man så hjælp af tilfældige dværge i stedet, og det føles lidt undervældende hver gang. Men dette illustrerer også ret godt min tidligere pointe med historien, at alt det bånd, jeg havde knyttet med Ivar og han eller hendes karakter og historier, manglede jeg. Dawn of Ragnarok byder på mange nye interessante ting, især en flot ny verden, jeg gerne ville udforske og fordybe mig i. Men til trods for, at jeg gerne ville fordybe mig, gjorde manglen på Ivars historie det svært for mig. Måske kunne den her udvidelse have været et spil for sig selv. Yeah.